Godt, nu hvor vi har det fast, hvordan man tager tingene af på, så tager vi en armhule og ser, om vi klarer den. Jeg kan godt lige at gøre, whoops, sådan her. Dejligt behov, jeg har ladt det vokse kun for jer. Jeg har et spejl, så jeg kan se, hvad fuck der foregår. Og nu gør vi det. Åh, mand. Okay, vi gør det. Vi sætter bare på her. Au! Åh, det her var en dårlig idé. Fuck! Woohoo! Girl! Men næsten alle hårene er kommet af, så... Okay. Anden armhul. Helt uden nips lips. Heller ikke se en skid. Fuck mig! Jeg sagde til jer, at det ville gøre ondt. Det her går faktisk meget godt. Det går, ved du hvad, det kunne have gået værre. Kæft, hvor er jeg glat. Nå, jeg er helt op at køre. Jeg har ladt mit hår gro ud i 4 uger eller sådan noget. Bare for, at I ligesom havde, jeg havde håbet, I kunne sådan fornemme mit hår på kameraet. Så jeg har virkelig bare ladt det. Girls gone crazy-agtigt. Tada! Hairless. Det var sådan de to nemme ting. Så nu skal vi ordne bikinilinjen. Jeg har ikke trusser på. Jeg rykker jer sådan lidt højere op, så I ikke kommer ved et uheld til at se min tidsmiddel. Jamen det her, det tror jeg bliver super nemt. Jeg har den her klar, for en sikkerheds skyld. Skubber lidt til bordet. Jeg sidder virkelig med... Jeg er klar til at føde et barn lige nu med den her benstilling. Jeg håber, I kan ikke se noget. Ja, jeg tænker, vi bare prøver over højre bikinilinje først. Jeg har min voks. Putter den på. Mod hårene. Det er varmt. Mod hårene. Mand, jeg fortrød allerede mod hårene, ikke for... Ej, nu fik jeg det bare super tæt på klitten. Det er fint, det her. Så hiver jeg ned med hårene. Du er syg! Shit! Woo! Boy. Okay, ved I hvad? Fuck it. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg henter lige en trimmer. Jeg tror, vi bliver nødt til at trimme den, inden vi kan vokse. Hej igen, jeg er tilbage. Jeg var lige på Google. Og de anbefaler, at man holder det kort, ikke? Så jeg tager den på 3 mm og lige friserer mig selv. Fordi det, der skete, var, ifølge internettet, hvis hårene er for lange, så kan voksen få fat i et langt hår, men ikke rigtig hårroden, og så hiver det bare i håret. Og det vil vi ikke have. Ring, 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 ring. Ring, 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 ring. Ring, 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 ring. Er det Lisa? Ja, hej mor. Ja. Ej, når jeg sidder bare og laver videoer. Mm? Jo, altså lige nu er jeg i gang med at barbere min fissehår ned til 3 mm længde, så jeg kan vokse dem. Ja, til internettet. Ja. Mor? Mor? Tada! Mit mesterværk er komplet. Shit. Smør det godt ud. Det er bare super fedt, det her. Hiver ned med hårene. Fuck. Fuck mig. Jeg er nået til et punkt, hvor jeg bare tænker, at jeg bliver nødt til at hive, altså. Måske er det i virkeligheden, fordi jeg ikke hiver hårdt nok. 2, 3. Okay, jeg vil ikke være klam, vel, men that's my pubic her. Jeg blev nødt til at folde den her, mens jeg gjorde det, fordi det gjorde så ondt. Når det er sagt, så har jeg en virkelig glat bikinilinje lige nu. Jeg vil gerne vise jer den, men jeg kan ikke, men boy. My man be in for a treat. Så er vi klar til at finpudse. Tag vores voks. Putter på bikinilinjen. Tag vores strip. Jeg vil være immun, kan jeg mærke. Bitch. Undru, stress, kvangu, singu, singu, ses. Ja, det gik faktisk meget bedre. Så i virkeligheden, less wax, thinner layer. That gonna give that nice pussy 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 feeling. Okay, helt seriøst, I går, gutter. De her armhuler, de er ikke glatte i forhold til den her baby. Yeah! Woo! I'm so sexy right now. Så det var min bikinilinje. Okay, lynhurtigt, inden jeg løber tør for optagningstid på min iPhone. Jeg tager lige resten af min krop, og så er jeg straks tilbage. Da-da-da! Jeg er hermed færdig. Jeg er så glad, så glad,
så glad! Hvis nu I prøver og tænker, hvad er alt det her fnullerbuller, jeg har på mig, så kan voksen give sådan nogle små sukkerklatter rundt omkring. Don't you worry, sukkervoks er vandopløseligt ligesom sukker. Så hvis nu du løber dig en tur helt vildt svedig, det triller af. Hvis du også er den kedelige type, dovne type ligesom mig, så går du bare i bad. Sørg lige for at skrubbe dig lidt, så det hele af. Du eksfolierer de døde hudceller væk med det samme. Smør lige noget lækker creme, lidt parfume, vask dit hår. Så er du super duper lækker, og så er du klar. Vi ses snart til en omgang lørdagstanker, for den filmer jeg lige om lidt, når jeg har været i bad. Hej!